Mette Frederiksen eller hvem. En af beboerne spurgte her, hvorfor klæder du dig ikke pænt på og rejser over på Christiansborg og siger dem imod? Altså, vi har ikke samme muligheder i Danmark. Altså, man udrydder og forfølger politiske modstandere. Enhver modsiger af systemet kan de melde psykisk syge og medicinere politiske modstandere. Og hvem de er. Vi har ikke samme muligheder, heller ikke for at demonstrere. Og hvad med magt og medier? Danmark, det er lovløshed, der hersker. Det var bare lige en pludselig indskydelse, noget jeg lige fik behov for at sige, fortælle, gøre opmærksom på. Demokrati. Danmark er diktatur, og de har endda dødskoder, dødsstraf. Og når man bruger det på ikke-kriminelle, hvad gør de så ved de kriminelle? Jeg tænker, altså det at komme på sygehus, nu tænker jeg retspsykiatrien, det skulle da nyttigt være en straf at komme i sygdomsbehandling. Psykiatrien, det lyder da mærkeligt. Det må da give stof til eftertanke.